til Kendis-TV-quizzen Shooting Stars. For i aften er gæsterne på hold af Sissi Fredi Petersen, Geo og deres kaptajn Michael Wulff. Og på hold B, Flemming Østergaard, Cecilie Frøkjær, og deres kaptajn er Maria Montel. Og aftens værter er Frank Vam og Kasper Christensen. Velkommen til vores show. Velkommen til Stjernerne Flow. Alle er spændte. Også I kendte. Velkommen til vores Shooting Stars. Velkommen til Shooting Stars, som er en quiz, hvor stjernerne styrter mod jorden. Det her program er... Ja, og vi skal i gang med at præsentere holdene, og ved siden af mig sidder min kollega Kasper Christensen. Hej. Og på hold A, der har vi kaptajn Michael Wulff. Og Michael, du er jo tæt på at melde af i dag, simpelthen fordi du er syg, og vi er utroligt glade for, at du lige er dukket op. Hvordan går det nu? Jamen altså, jeg ved ikke, om jeg er syg. Altså, det er det, jeg ikke ved. Altså, måske er jeg syg, jeg ved det ikke. Det er fordi, jeg tør ikke gå til min læge. Aha. Altså, min læge er sindssyg. Han er altid nøgen. Og hver gang han skal tjekke min temperatur, tager han bare sin knytnæve og putter den ned i min mund. Og hvis han skal tjekke min hørelse, tager han en mikrofon sådan og skriger ind i mit øre sådan. Aaah! Har en af dem, man hører om, læger uden grænser. Tak. Ja. Og på hold B, som er placeret herover, der har vi Maria Montel. Og hvad du sidder, hvad har du i munden? Ikke noget. Og hvad, har du ikke noget ind i munden? Nej. Det er jo ikke kongen af Danmark, du har i munden længere, vel? Og som gæst på hold A har vi stand-up-komikeren Geo. Og Geo, hvor er det bedste sted at optræde i landet lige netop nu? Jeg er ikke stand-up-komiker. Du er ikke stand-up-komiker? Det var der selverkendelse, der ville noget. Ja. Det er vi meget glade for, Geo. Og som gæst på hold B, der har vi også Don Ø. Velkommen til. Tak skal du have. Hundabebryster. Er det noget for dig? Nej, det er det ikke. Nej, det ved jeg ikke. Jeg har aldrig set. Har du set nogen? Nej. Nå, det er godt. Der er nemlig hår på dem. Det skal bare hedde, inden man går i gang med det. Så godt. Og på samme hold, der har vi apropos Cecilie Frøkjær. Velkommen til. Og det er jo sådan, at du er en lille smule gravid. Og det er, vi har fået at vide, at du er sat til at føde inden for næste halve time. Og det betyder, at vi selvfølgelig er lidt nervøs for at skæmme, mens vi er i gang. Og vi ved jo også, at du har været lidt omkring. Du har mødt mange mænd i dit liv. Så vi vil egentlig godt lige tjekke, at det er Jeopardy-verden Lars Daneskov, der er far til det børn. Ja. Kunne du ikke lige gøre det, for det er sgu så ærgerligt, hvis vi ikke får det tjekket med det samme. Ja, tak, Cecilie. Han vandt All England-mesterskaberne i 1982. Hvem er Morten Frost? Ja! Yeah! Så ved jeg jo godt, hvem der er faren. Og tillykke med det. Tak. Det bliver han glad for at høre. Du burde næsten ringe hjem lige at sige det. Den er god nok. Og så har vi en gæst mere. Som sidste gæst på hold A har vi danseren, performeren, alt muligt kvinden, Sissi. Goddag.
Vi skal nu til at have tjek på pointene, mine damer og herrer. Vi skal nu give en stor hånd til ingen ringer end pointmanden Christoffer. Christoffer! Christoffer! Hvem er du? Jeg er blevet en meget venlig gartner. Du er en venlig gartner? Ej, jeg er så ond. Hvad vil du gøre ved vinderne i dag? De skal straffes. De får kompost på sig. Hvordan laver du kompost? Der har jeg en lille gryde, der står og simrer herovre. Er det noget med den bunderkoger simpelthen? Ja, det gør den faktisk nu. Er det rigtigt, det er Ulla Terkelsens tis, der har lagt bunden i den gryde der? Ja, det er faktisk en fong. Ja, men så har vinderne der noget at glæde sig til. Nu skal vi til at i gang med kategorierne. Sandt eller falsk runden? Det er meget enkelt. Er det sandt, eller er det falsk? Og det første spørgsmål, det går til dig, Flemming Østergaard eller Donny. Nu skal du bare høre her. Hvis nogen banker på din dør i Skotland og beder om at benytte dit toilet, så skal du lukke vedkommende ind, uanset hvad. Sandt eller falsk? Sandt. Sandt er det rigtige svar. Det er bare åbent døren. Ja, Geo. Hvis en and havde de samme kræfter i fødderne som en loppe, så ville den kunne springe over Øresund. Mhm, det tror jeg på. Det er sandt. Det er falsk, Geo. Det er falsk. Og så elendigt. Så det næste er til Maria Montel. Hej, hej. Hej, hej. Sandt eller falsk? Loven i Danmark kræver, at du altid skal tjekke, om der ligger børn under din bil. Det er falsk. Nej, det er sandt, og du skal huske det. For jeg ved, hvor mange gange du har glemt det. Du bare bakker rundt inde i den børnehave der. Tjek nu lige. Gå lige ud af bilen, kig ned under. Ja. Indtil man kan næsten gøre, når man sidder i bilen, åbner døren og så lige kigger. Hvad er der? Ja. Er der noget dernede? Og så hvis din mylder ud, så må du køre, ikke før. Okay. Det er godt, så ved du det. Sissi! Ja? Statsminister Anders Fogh Rasmussen holder fri hver onsdag formiddag, fordi han skal læse Vi Unge og Chili. Sandt eller falsk? Ja, nu kender jeg ham jo ikke særlig godt, og man ved jo ikke rigtig, hvad man kan forvente sig af ham. Men et eller andet sted tror jeg måske, det kunne være falsk. Det er falsk. Det er falsk. Ja! Yeah! Yes! Sådan! Sådan. Så kom Shishi lidt i gang. Tag lige roligt. Er vandet gået, Shishi? Jeg er lige før, at han bliver nødt til at dæmpe sig. Det er en hund. Shishi er en hund. Det er mere... Geo er mig bekendt, ikke en hund. Geo, det er en dreng, men Sissi, det er en hund. Er hund, og hun er hund. Men ja, vi ved det, fordi vi har tjekket inden, at vi tjekker lige kønnet på alle deltagerne. Og Sissi, vi har tjekket, det var en hund. Og Donø, tak for turen i øvrigt. Vi skal til det næste spørgsmål, som er til Cecilie Fryg her. Indmaden i en trøffel er et stærkt elskovsmiddel for grise. Det er sandt. Nej, det er da falsk. Yeah. Hvorfor skulle grisene kunne... Hvad skulle de så gøre? De kan godt lide at gå efter trøffel. Ja. Hvordan? Er det sådan en gris, der gør? Hvad med Danskov, hvis han får indmad af en trøffel? Hvad sker der så? Du bliver meget privat. Ja. Det er jo sådan, at man nogle gange i Sydfrankrig har set Lars Danskov med en snor om halsen grave i munden. Ja. Og finde nogle store, dejlige trøfler. Ja, jo, ikke altid trøfler, bare måske nogle grønkogler eller andet, som man tager med hjem. Bare noget. Bare et eller andet, han kan lide. Så sidder han. Men det var mere, dengang han lavede radio. Der var han var tosset med at grave jord, kan jeg huske. Det skete på ham. Ja, det er godt, du har fået fat i ham. Så skal man bare Meyerheim, så skal han også holde op med det svineri. Godt! Det næste. Michael Wulff. Med sko på er John Cleese kun én tomme fra at blive lægevidenskabeligt erklæret som kæmpe. Sandt eller falsk? Jeg siger, det er sandt. John Cleese er næsten kæmpe. Det er sandt. Det er sandt. Det er sandt. Det er flot. Og det er altså slut på sandt eller falsk runden. Alle har fået lov til at prøve at svare. Og det betyder, at vi skal have pointene med Christoffer. Til hold A har vi her Ulla Terkelsens funk artis. Vi kan lige prøve at se, hvor meget vi kommer op på her. Ja, det er meget elegant. Det var et point til hold A. Men hold B har lagt sig i spidsen allerede nu med 2 point. Ja, så er vi kommet til kliprunden, og det første klip, det går faktisk til hold A. Is that all right?
Og spørgsmålet til hold A lyder: hvem er det, som kannibalen Celine Dion har spist? Oh, Geo, hvad, har du nogle forslag? Hvad siger du? Shishi. Shishi. Altså, det er jo en, der har et ur på, tydeligvis. Ja, okay. Eller flere. Ja, mange uger, medmindre det var virkelig mærkelige reservedele til en dårlig bil. Jeg tror ikke, at vi har noget kvalitet. Jo, det har vi. Vi har det ene af robotterne fra Star Wars. Mm, nej, okay. Det er det desværre ikke. Skal vi lige høre jeres sjove bud derovre? Ja. Nej, det skal du. Mads Christensen. Ja, det er faktisk rigtig fuldstændig korrekt. Hvorfor? Fordi han går altid med to armbåndsure. Og hvorfor gør han det? Det er for at være smart. Fordi han er en bærerøv. Sådan. Præcis, rigtig godt gået. Og ved I, hvad det sjove ved er? Han er ikke bare en bærerøv, han er talentløs oven i hatten. Yeah. Er det ikke fantastisk? Jo. Det synes jeg er så stærkt. Yeah. Godt. Det er Mads Christensen, som er gæst i næste uge. Så skal vi have et klip til hold B, og det er jer. Findes der noget mere spændende end en dag i byretten? Følg med i den nye store danske dramasatsning. Forsvar. Men Christoffersen, hvordan går det med Holme? Har han myrdet den luder, eller hvad? Der er tabt kaffe på gulvet! Hvad satan gør vi? Forsvar. Jamen, det er spændende. Hvor er det spændende, forsvar. Ja, ja. Ej, det var som at sidde på en kaktus. Men der er et spørgsmål til jer, der er oppe på hold B. Og spørgsmålet, der lyder sådan her. Er det rigtigt, at hvis man drikker meget kaffe, så øger kaffen lysten til, at man drikker mere alkohol? Donø. Kaffeeksperten, Donø. Jeg har aldrig smagt kaffe. Nej, nej, men det er en spiritus. Spiritus har du smagt, det ved jeg. Jo. Ja. Så er det dig, der er ekspert. Jo, jeg er den, der drikker kaffe og alkohol. Ja. Det gør I jo ikke, vel? Mm. Nej, men det er kun én af jer, der er gravide, så vidt jeg husker. Donø. Donø. Men hvad svarer I? Vi svarer ja. Ja, og det er faktisk rigtigt. Det er sådan, hvis man drikker meget kaffe, så får man også lyst til alkohol. Ja, det kender jeg godt. Og hvis man drikker meget alkohol, hvad så? Ja, så får man, så får man lyst til sex, og så kommer man sent i seng, og næste morgen er man træt, og så får man lyst til kaffe. Okay, og så sådan. Vi skal have gang i pointene. Vi skal lytte til Christoffer. Hold B har nu bragt sig foran med, symboliseret ved de her Ulla Terkelsen rødbedefarvede franktis sandaler med 3 point. Hvorimod hold A stadigvæk kun har 2 point. Jeg havde den mest bizarre drøm, Frank. Også her? Nej, hvad drømte du? Jeg drømte, at Don Ø og Sissi havde byttet hår. Nej! Jo! Det drømte jeg også! Hvordan ser det mon ud? Det ser sådan her ud. Nej. Nej. Ja, det var en slem drøm, hva'? Åh, ja. Men nu! Godt. Nu bliver det vanvittigt. Nu skal I helt op på knapperne, nu kommer der en parodi, og nu skal I gætte, hvad det er for et menneske, som Kasper parodierer nu. Og så skal vi faktisk have en vejrudsigt. Ja? Morten Løkkegaard. Ja, det er fuldstændig korrekt! Var det det løftede øjenbryn, eller var det den fremadrettede, eller hvad var det, der gjorde det? Jeg vil sige, det var skulderen. Det var Løkkegaards skulderen. Okay. Ja, jeg skal lige afbryde lige kort øjeblik, men jeg kan se, at I kun er to. Hvorledes er det gået til? Hvorfor er Cecilie? Cecilie gik, hun synes simpelthen, det var et lortprogram, så... Hun havde programmet. Ja, hun synes, det var noget lort. Ja. Nå, jamen okay, jamen fint nok, vi tager kritikken til efterretning, og vi fra nu af strammer skevaldigt op. Ja, godt. Og så skal min kære kollega Frank Vam. Hej, hej. Hej, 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 hej.
Nej. Så vil vi for Søren. For Søren. Han vil nu lave en lille parodi. Men hvem er det, som Frank er nu? Så har I mig tilbage. var det også, at du skulle gøre det? Du tager den, Sissi. Ja. Kom så. Sissi. Morten Messerschmidt måske? Du minder om Morten Messerschmidt? Ja, du minder om Morten Messerschmidt. De siger Kurt Thorsen, og det er fuldstændig rigtigt. Det er korrekt. Flot svaret. Det er nemlig noget, han sagde, når han altid kom tilbage til retsbygningen. Og jeg ved ikke, om han siger det, når han nu kommer tilbage i fængslet igen. Det er jeg lidt mere i tvivl om. Yes! Jamen, så er det faktisk sådan, at det er gået hen og blevet deltagernes tur til at lave en parodi. Og hvem skal være den første til at lave en parodi? Det finder vi ud af sådan her. En sen frokost blev nyt af Paul. Men pludselig så var det, at manden sagde skål. Knaldperlen Maria Montel. Jeg lige lavet en pølse. Jeg lige gjort det igen. Det er så dejligt. Jeg laver en pølse. Ja, det ved vi godt, Brian Mattel, men parodien. Det var det. Det er nogen, der laver en parodi på en parodi. Eller på en person. Okay, lad os få et gæt. Sanger. Ja. Geo. Er det rigtigt, det med Kronprinsen? Han synger lidt bedre, ham her. Ja, Wolf. Ja. Det er soulsangeren Daniel. Nej. På svensk. Er det Arvid? Nej, det er det ikke. Vi kan ikke gætte det, fordi det, hvad, det er anden det. Generations parodier. Hvad er det? Hvad er du ude i? Østen Varnefring. Nå. Vi skal til den næste, og til at finde den næste quizdeltager skal vi have et rim. Værsgo. For Søren sang fodboldspilleren. Nu skal det blive spændende at se, om det kan blive meget vildere. Geo! Nej, se mig! Fuck op i! Fuck op i! Mine pinder, jeg kender altid den! Mine pinder, mine pinder! Nå, se mig, fuck op i! Mine pinder! Ja, der er det, jeg ved ikke, om det er Geo, der kravler rundt, eller der er reelle bud. Hvem er nogen, der har gæt? Det er en hund. Det er en hund, ja. Men hvad laver den? Den flipper ud. Ja, det er sikkert. Okay. Dummy. Sådan har vi da aldrig set dig før, Donny. Nej, det du er mundlam. Du skal være glad for, at ingen kunne gætte det, Donny. Jeg er glad for, at han ikke er stand-up komiker. Ja, det er vi alle sammen. Ja. Det var nogle rigtig dejlige parodier. Hvor er I gode? Ja, men nu er min medvært, Kasper Christensen. Hej. Lav en dejlig sang til jer i Gustav Winkler-stilen. Og okay. Sangen kommer her, I skal gætte, hvilken sang det er. Okay. Ja, hvad var det for en sang? Lounge-stilen over os, men hvem var det? Vi skal have et bud. Det er okay at byde forkert også. Okay. Ja. Det er Billy August. Ja! Nej, en sang. Den rigtige svar er faktisk Living Next Door to Alice. Ja, og nu hvor vi har hørt Gustav Winkler-versionen, så synes jeg, vi skal høre den i en helt normal udgave. Ja, lad os på den en gang. Lad os få Gustav med på den. I'm a train by, is I'm a living next door to Alice. Hey, who the fuck is Alice? Godt. Det var slutningen på den dejlige runde, som vi har valgt at kalde for partyrunden. Nu skal vi ind og høre pointene, Kristoffer. Og så har vi fået Ulla Terkelsens quiz op og Bullerko. Og ser vi, om vi kan finde nogle point hernede. Til hold... det er da godt nas. Vi er hold B, der har fået 5 point. Efterfuldt er hold A med 5 point. Griner, vi sidder og pjatter lidt, og der er lidt vrøvl, og der er lidt jazz, og der er nogen, der skaber sig. Sådan er det. Men der er altså også nogen, der har alvorlige problemer. Blandt andet vores sten i Vita, som hænger lidt med mulen. Don't cry for me, Argentina. The truth is, I never left you.
Som I kan se, så har stenen 6 problemer. Den hænger med mulen på grund af dem. Jeg kan lige ramse dem op. Det er problemerne bønder, work, lyd, ædelsten, rolling stones og sovs. Det er sjovt, du siger sovs, Kasper. Fordi der har jeg faktisk en lille en. En lille toller, tør jeg godt sige. Det er den om kokken, som kom for sent på arbejde. Fordi han sovs over sig. Godt, vi skal til at i gang, og når I svarer rigtigt på et spørgsmål, så vil I høre denne her lyd. Ove! Men skulle I gå ind og svare forkert, så kommer denne her lyd. Irono! Hov! Lad os egentlig bare gå i gang. Og skal vi ikke starte egentlig med shishi? Lyd. Du tager lyd. Når nu vi er ved lyden. Ja! Shishi, det bliver en rigtig spændende opgave. Du skal nemlig til at gætte en lyd. Du skal nu kigge lige ind i denne fuldstændig ikke-permeable dyne. Bag denne dyne vil min medvært Kasper Christensen nu lave en lyd, og du skal gætte, hvilken lyd det er. Her kommer den. Ja, tak. Shishi, hvad var det for en lyd? Hvad er det lyden af? Jamen, det lyder som sådan en lille vogn, der kommer kørende med bling bling. Så det kunne være sådan en lille trehjulet cykel eller et eller andet. Det er sådan en lille barn, der kommer cyklende. Er jeg tæt på? Du behøver ikke have helt stående ved. Nej, det er en fejl, Shishi. Nå. Det er lyden. Ej, come on. Det er da noget, der cykler. Ja. Nej, det er lyden af en muldvarp, som bliver forfulgt af 6 regnorme, Shishi. Så skal vi videre til næste, og det er dig, Flemming Østergaard, eller Don Ø, eller Donny, eller Dom Dom. Don, det du is. Bare vælg en ting op fra stenen, du har lyst til. Rolling Stones. Rolling Stones! Hvor mange rynker har guitaristen Keith Richards? Han er fandme mange. Ja. Hvad kan det være? I ansigtet. Gudskelov i ansigtet. Hvis du ved noget andet, så vil vi gerne høre det, Flemming. Ja, men ikke i fjernsynet. Der skal vi vis lydighed. Han har en 32. Det rigtige svar er 128. Hold da kæft. Så det er tæt på, men alligevel næsten 100 rynker forkert. Og det er i dag. I morgen har han endnu flere. Ja. Okay. Maria Martel, vær sød at vælge en op fra stenen. Hvad vil du gerne have? Jeg vil godt have bønner. Bønner? Det kan du ikke få. Okay. Det ved godt, hvad der sker, når du får det, så det vil vi gerne da. Nej, det skal vi ikke. Nej, nej, Maria. Så, nej, det skal vi ikke. Ulf, det er dig. Okay. Hvad tager du? Work. Du tager work. Godt, så skal du se et lille klip her. En arbejdsplads i Danmark. Velkommen til en arbejdsplads i Danmark. Vi er taget en tur her til havnen i Herning, hvor vi skal besøge en mand, der sælger gran. Hvad er det højeste træ, du har solgt? 3 meter. Har du nogensinde stukket dig, så det blødt? Ja, jeg fik en rimelig stor tømmerlus i går. Hvorfor kommer du net på? Det er sådan, folk nemmere kan bære det. Skal vi prøve at se, hvordan det ser ud? Så stikker jeg det ind her. Har du nogensinde, prøvet at stikke pikken ind i den der? Nej, det har jeg godt nok ikke. Det må du love mig. Det må du sgu ikke gøre. Det må du ikke. Nej, det må jeg ikke. Det er fandme, det er farligt. Det gør du ikke. Nej, det gør jeg ikke. Yes. Ja, og spørgsmålet er. René Diffs far besøger en gang om ugen et skur i Sydhavnen. Det er på 12 kvadratmeter, 1,5 meter til loftet. Der skal bruges 108 juletræer, for at man ikke kan kigge ind af vinduet og se, hvad René Diffs far laver. Et juletræ koster 150 kroner uden moms. Hvad koster det at fylde skuret med juletræer? Det koster 775.000 danske kroner. Er det med eller uden moms? Det er med lidt moms. Det er drønhamrende forkert. Okay. Det koster præcis 20.250 kroner
at fylde René Dis fars skur med julegran. Så er det forkert, og så skal vi have en ordentlig runde point over hos Christoffer. Åh, en fantastisk anden plads. Var det Holby med 5 point? Og dagens vinder er dermed Hold A med 6 point. Ja, Hold A er vinder, men taberen Hold B skal ikke snydes. Vi har som altid en trøstegave. Og i denne uge er det en dejlig øjeske, som I kan tage på, når I skal se noget rigtig frækt, hvor øjnene popper ud af hovedet på en. Så vil skeerne gribe øjnene, og så kan øjnene ligge helt trygt i skeen. Vinderholdet har nu fået en hel masse point, og I har vundet en masse penge. Faktisk helt præcis 175 kroner. Danske kroner, er det korrekt? Det er korrekt. Og nu går det stærkt. I kan vinde endnu flere penge, hvis I tager imod udfordringen. Udfordringen hedder Newtons frugtulumhej. Michael Wulff, kaptajn på Hold A. Hvem skal tage den? Det er Shishir, I think. Jeg tror ikke rigtigt, der er nogen andre muligheder, end at jeg selv tager den. Så skal vi i gang med Newtons frugtulumhej, hvis du vil sød at komme okay med herop. Jeez. Så stiller vi os her. Nu er vi min kollega Frank Vam. Hej, hej, hej. Vi kravler op i dit tynde luftlag. Vi skal til at tabe frugt ned i hovedet på dig. Og for hver gang vi vælger en større frugt, så får du 5 kroner mere. Det skal selvfølgelig ikke gå for sig uden en vis beskyttelse, så vi beder om at tage dette beskyttende hårnet på. Tak skal du have. Godt. Ah, det er pragtfuldt. Så er vi beskyttet for frugt i nakken. Det kan godt være, fordi jeg ved, hvordan frugt er, at måske lige tage den der på. Hvordan er der det op, Frank? Øj, det er dejligt heroppe. Det er en udfordring, jeg glæder mig meget til. Godt. Hvis du stiller dig her, så starter vi med den første frugt, som er vindruen. Tag den mod udfordringen. Ja. Yeah. Det gør du. Godt. Sådan, vindruen. Den mindste af alle frugter. Det var flot, og du har det stadigvæk godt. Ja, så går vi videre til den næste udfordring, nemlig appelsinen. Tager du udfordringen? Ja. Det lyder godt. Vi har allerede 5 kroner hjemme. Appelsinen, den mest orange af alle frugter. Ja, det var stærkt. Det kan jeg godt lide. Mere. Du siger mere, så går vi videre til den næste, som nemlig er honningmelonen. Ja. 5 kroner mere i kassen. Tager du imod udfordringen? Det tør at sige, jeg elsker tanken omkring honningmelon på mig. Godt. Honningmelonen, den hårdeste af alle frugter. Ja, det var stærkt, det kan jeg godt lide. Det næste er ananasen. 5 kroner mere, tager du imod udfordringen? Ja, selvfølgelig, lad os komme i gang. Godt. Ananasen, den dummeste af alle frugter. Ja. Hvordan har du det nu? Jeg har det fint. Altså, godt. Dele af min hjerne ligger nede i mavesækken, men ud over det. Så er vi klar til den sidste, nemlig vandmelonen. Er du klar? Ja. 5 kroner mere. Åh, det er fedt. Vandmelonen. Bare tung. Ja. Tillykke med det! Sådan! Hvor er det flot! Tak for det. Ej, var det godt. Og det er bare, hvad vi har lyst til at vise i Shooting Stars for i aften. Ha' det godt, vi ses næste gang.